Kom her, Mikkel. Kom her. Ja, kom her, Mikkel. Ej, vent, der er en by. Der er noget guld. Oh my god, Mikkel, kom. Okay, oh my god, du er langsom. Så må du løbe selv. Oh my god, der er noget guld. Der er en kiste og et skilt derhenne. Oh my god, kan I vide, hvad det er? Hey alle sammen, hop da lige ind på vores Minecraft-server, mecraft.dk. I kan bare join med den her EP. Jeg spiller derinde hele tiden, så I kan jo faktisk møde mig herinde. Og jeg spiller rigtig meget inde på Pengebyen-serveren, som er derovre. Eller Prison. Ej, nej, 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 nej. Oh my god. Hej med dig, ven. Ved du, hvad der står derhen? Hallo, jeg snakker til... altså, så døde man lige der, var din dumme Iron Golem. Nå, skal vi se, hvad der står på det skilt her? Kig i kisten, din nød. Hva? Ej, det er faktisk en hyggelig by. Åh, jeg skal så meget have det guld der. Nå. Wow. Oh my god. 26 TNT. Vent lige, der var også en bog. Hvad står der der i? Hey, din kastanje. Nu skal du høre her. Jeg kan gøre, så du kan få laserøjne, der kan smadre alt og alle. Du kan såmænd også en masse andre fede ting, men shh, det du skal gøre er, oh my god. 1. Find en netherstjerne, find 8 sticks, find 4 iron blocks, find en græskar. Du kan spørge geografimanden i byen om, hvad du derefter skal gøre. Held og lykke. Hilsen hvem? Dr. Lasersmith. Oh my god, jeg ligger lige her igen, og så tager jeg lige dem her, fordi det kan være, at tingene er i byen. Oh my god, hallo, er her nogen? Wax. Åh, det var måske. Skal vi prøve at gå op til smeden? Jeg ved faktisk ikke, hvor geografimanden er henne i byen. Men det kan være, at smeden ved noget. Og så kan det også være, at smeden har nogle gode ting. Banke, banke på, og der er ikke nogen hjemme. Åh, en key. Vent, der er iron blocks. Og så er der også et jernsværd og noget mere iron. Og nogle... Ej, nej, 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 nej. Oh my god. Okay, så vi har noget iron blocks. Vi skulle kun finde 4, men der er 19. Ej, en hyggelig sti. Og der er også et hus dernede. Og derovre... Er det der geografimanden? Vent, det er det. Det tror jeg, det er. Hallo? Dig der? Ej, det var bare en med klap for højt. Åh gud. Okay, så det her, det er geografi... Græskar! Oh my god, det skulle vi også bruge. Okay, oh my god, nu begynder det at blive nat. Det kan være, at jeg lige skal sove så. Faktisk, det er ikke herinde. Hvor kan jeg sove henne? Det kan være, at jeg skal ned i det her hus og sove så. Der er en ko lige der. Okay, sådan her. Oh my god. Godnat, du. Du har en kiste her, kan jeg se. Det er løgn. En nederstjerne. Oh my god, så mangler vi kun sticks. Vi mangler kun pinden. Og det kan vi skaffe med et træ. Okay, ved du hvad? Dig der. Okay, jeg vil gerne have den seng der. Så. Sådan her, så sover jeg bare. Ja, det. Godmorgen. Hej. Nej, jeg kan ikke smutte ud igen. Sådan her, så har du din seng igen. Okay, vi skal bare finde nogle sticks nu. Og det kan vi altså gøre ved at skaffe nogle... Vent, vi har sticks nu? Vent, får man det ved bladet? Det må man da gøre. Vi fik lige nogle sticks. Men vi skal altså bruge flere. Vi skal bare have hugget den her. Bup. Ej, det er løgn. Hvad med den her så? Kom så, kom så, kom så, Emil. Du kan godt. Yes. Fordi, altså kan vi nemlig lige gøre sådan her. Så har vi 10 sticks. Vi skulle kun bruge 8. Og så skulle jeg snakke med geografimanden om, hvad jeg så skal. Åh gud, hvor er han henne? Hej med dig. Ved du, hvor geografimanden er? Jeg er lige heroppe bag ved mig. Ja. Oh my god. Hej, geografimand. Hej, jeg vil gerne lige snakke med dig. Hallo, hører du, hvad jeg siger? Hallo, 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 hallo. Oh my god. Hey. Jamen. Altså, er han døv? Det kan være, hvis jeg laver tegnsprog, så... Okay, han hoppede herind. Hej. Hej. Du hørte mig endelig. Jamen, det er fordi, jeg er så træt. Det er i orden. Ej, ved du hvad? Nu, ja. Tak. Hvad skal jeg gøre nu, når jeg har skaffet iron blocks, græskar og sticks og en netherstjerne? Jamen, du skal egentlig bare crafte det. Ja, det skal du. Okay, så skal jeg crafte det. Ja. Det var da nemt nok. Men hvordan gør jeg det? Okay, jeg skal lige hurtigt lave crafting table, så tager jeg lige det her. Og så gør jeg sådan der. Bup.
Så skal vi lave... jeg ved ikke, hvad vi skal lave. Er det sådan der, og så med... Aha, prøv lige vent. Er det sådan her? Og så... Nej, det er det ikke. Jeg laver det lige hurtigt til en blok igen. Er det så sådan der, og så med stiks rundt om... Vent, hvad er det? Laser! Laserglasses! Det er laserbriller, det der. Oh my god! Vent, hvad hvis jeg tager dem på? Okay, jeg kan ikke tage dem på. Hvad hvis jeg højre klikker med det? Hvad skal jeg... Oh my god! Vent, ej, nej. Har jeg gjort det der? Oh, nej. Oh my god! Det var skidt. Det var rigtig skidt. Okay, så nu har... Jeg har laserøjne. Ej, giv vide, hvad de kan. Giv vide, hvad de... Oj! Åh gud. Nej. Okay. Hvor langt kan de egentlig række dem her? Kan jeg starte en brand helt derover? Oh my god, det er løgn. Ej, nej. Jeg kan rykke på... Oh my god, jeg vil ikke dø igen. Hvordan kan jeg... Kan jeg rykke på den? Ej, nej. Oh my god, giv vide, hvor højt vi kan få den til at flyve. Okay, jeg prøver lige noget. Jeg prøver lige at gå i game mode kreativ, og så skal I lige prøve at se noget. Okay, er I klar til at se? 3, 2, oh my god, jeg har jo smadret byen. 3, 2, 1, og... Ej, nej, så I det? Så I, hvor højt rent højt røg? What? Hvornår kommer han ned igen? Hallo? Hvor højt røg han lige op? Hallo, hvornår kommer du ned igen? Åh gud, er han død? Han røger så aldrig ned igen. Hey, kan vide, om det var det, vi skulle bruge de her iron blocks til? At lave iron golems? Det skal vi lige prøve. Okay, så vi sætter en hel stak her, ikke? Sådan der. Og så... jeg skal prøve at se de der andre fede ting, vi kan med laserbrillerne. Okay, sådan der. Og så gør vi sådan her. Duk. Hov. Hvorfor kan den ikke det? Jeg ved hvorfor. Sådan der. Okay, så skal vi prøve. 3, 2, 1, og... Men det gjorde den ikke noget ved. 3, 2, 1, og... Boom! Oh my god, sorry, hvor højt han røg op. Oh my god, hvornår røg jeg hen ned igen? Der! Oh my god! Boom! Og han døde ikke engang. Okay, skal vi prøve noget vildt? Hvad med en ko? Whee! Oh my, en villager? Ej, vi skal lige prøve at smadre hele byen. Prøv lige at se. Oj, der røg han ned og døde. Prøv lige at overveje det her. Hele byen bliver bare brændt ned. Ej, nej. Hvor er det sindssygt. Prøv lige at tænke, hvis man havde det her normalt. Hov, der var en villager. Prøv lige at se den der Iron Golem. Whee! Han fløj til månen. Oh my god. Ej, vent. Kan man gøre sådan her? Ej, prøv lige at se hernede. Jeg får guld. Vent, så hvis man kan gøre det, kan man så også hugge... Hvor langt kan man lige hoppe ned her? Okay, sådan der. Vi er på lag 40, 30, oh my god, 20. Kan den hugge bedrock, please? Please, lad den hugge bedrock. Oh my god, det kan den. Vi er under bedrock nu. Giv dem det der lava ryger igennem. Ryger det igennem, tror I? Ej, vi har fået bedrock. Oh my god. Næh, det bliver bare der. Okay, så hvis vi gør sådan her, så kan vi rent faktisk bygge et hus ud af bedrock, og så kan vi fange spillere. Okay, vi har 37 bedrock. Hvad egentlig, hvis det er, at jeg lige hugger mig op her, og så... Ej, nej. Prøv at tænke, hvis jeg fanger mig selv i et bedrock-bur. Jeg så Morten Münster, han skulle prøve at flygte ud af et bedrock-fængsel. I må da lige like videoen, hvis jeg skal prøve at slippe ud af det her, som jeg bygger nu. Okay, jeg går lige hurtigt i game mode survival igen. Det er nemlig det andet, det er lidt snyd. Okay, så jeg gør sådan der. Og så laver jeg også gulvet ud af bedrock. Sådan der, og så bygger vi nogle vægge. Altså, det kunne være meget sjovt, hvis det var... Okay, sådan der måske. Og sådan der. Så har vi simpelthen et bedrock-bur, hvor at vi, ja, vi skal overleve. Oh my god, like videoen, hvis jeg skal gøre det. Og så har jeg jo faktisk nogle ting herinde, der gør, at jeg måske kan overleve. Fordi jeg har nemlig noget jord, jeg har noget træ. Altså, jeg tror faktisk godt, jeg kan overleve herinde. Prøv lige at overveje det her. Sådan der. Og så kan jeg jo i princippet lave en læ,
så nær, og jeg kan plante et frø. Så kan jeg få mit eget mad. Jeg kan lave brød. Jeg kan endda også lave... Ej, prøv lige vent. Høj der. Og så har jeg allerede tre brød, og jeg kan lave græskar, og jeg kan plante et træ herinde. Oh my god. Nå, tak fordi I gad at se med. Husk endelig at join Minecraft-serveren minecraft.dk i pinden nede i beskrivelsen. Så kan I møde mig og spille sammen med mig derinde, fordi jeg spiller nemlig derinde. Vi ses. Hej hej.